Læs en bog om dagen. Det er lige sagen. Den her gang, så kan du vinde et gavekort på 500 kroner til Bog&D Bagsvær, og du kan også bruge det i legekæden ved én samlet butik. Det eneste, du gør for at deltage, det er at like opslaget, og så trækker vi en vinder. Du må også meget gerne dele. Vi har både masser af legetøj, masser af bøger, masser af kontorartikler. Vi ses.